Hvis du tidligere har registreret dine kunder og kontaktpersoner i Excel, kan du overføre disse data til web-CRM-systemet. Men inden du gør det, skal du sikre dig, at der er felter, som du kan lægge data ind i. Ellers er det nemt at oprette nye felter. Du skal naturligvis også tage stilling til, om det pågældende felt skal ligge på kunder eller de enkelte kontaktpersoner. Dataene er typisk inddelt efter virksomhedens navn, adresse, postnummer og by, samt kontaktperson, telefonnummer, e-mailadresse og specialfelt som for eksempel interesse. Derfor skal felterne i systemet nu matche de data, du har i Excel-arket. Overskrifterne behøver ikke være de samme, men der skal oprettes et felt for hver kolonne, du ønsker at overføre til systemet. Kolonnerne i Excel-arket indeholder oplysninger om både virksomheder og kontaktpersoner. Web-CRM-systemet har alle disse felter som standard lige på nær interessefeltet. Det skal vi nu oprette. Vælg hovedmenu, når du er logget ind, og derefter opret ny organisation. Systemet fungerer sådan, at alt hvad du ser til venstre er drop-down-lister. Dem anvender du, hvis du kun skal kunne vælge én mulighed. Du kan vælge de drop-down-menuer, der passer til dine kunder og kontaktpersoner. Alt hvad du ser til højre er brugerbestemte felter, det vil sige felter, som du selv opretter efter behov. Under konfiguration vælger du brugerbestemte felter og personer. Her skal du oprette et felt, der hedder interesse. Ved type vælger du multivalgliste. Multivalgliste vælges, når du vil have mere end én valgmulighed. Du opretter de enkelte interesser, f.eks. musik, sport og rejser, i yderste kolonne med et tal, kolon og tekst. Vælg gem. Husk, at de brugerbestemte felter, du opretter i Web-CRM-systemet, skal passe 100% med dit regneark. Det vil sige, at der er forskel på store og små bogstaver, du skal huske mellemrum osv. Tekstfelter er fritekst. Du skriver minimum og maksimum antal karakterer adskilt af stjerne. Maksimum antal er 50. Lister, altså et felt, hvor du kun kan vælge én mulighed, oprettes ved at skrive de enkelte muligheder adskilt af stjerne. Husk at skrive for eksempel vælg først, da det bliver default senere hen. Så når du går ind på en virksomhed og opretter en kontaktperson, ligger feltet interesser som en valgmulighed. Nu er systemet sat op til at matche de kunde- og kontaktoplysninger, din organisation har behov for at kende.